Vi har en lidt dårlig nyhed, lidt trist nyhed, ja. Som en person vil fortælle. Ja. Nu er det jo sådan, at på trods af, ja, vi kan vel godt sige, sidste års fiasko, så har vi valgt igen i år at lave en emulator. Og da det ikke har været så meget, da det har været lidt hemmeligt indtil nu, så er det kun 2 tilmeldte. Så. Men altså, det bliver, vi kan godt love, at det bliver kedeligt. Ja. Og det bliver, ja. Den 28. Til den 30. Det kan vi love. Oktober. Ja. Skal vi bytte? Det kan godt. Og det kommer også til at koste noget. 200 plus det løs. Ja. For studerende. Og 300 for dem, der har pengene. Skal vi sige mere? Nej. Det er faktisk fedt at have den brede. You must leave now, take what you need, you think will last. Så tager vi sådan en fraklip bagefter. Nå, nej, den optager først nu måske. Ja, nu kører den. Som Mathias han vil fortælle. En person vil fortælle. Nu er det jo sådan, at Prøv lige vent. Det er mega fedt. Ja, men vi kan ikke få Mathias, ikke? Det er noget. Nej, men